Der var ingen plads til slinger i Søvalsen, da Molslinjens 109 meter lange og mere end 30 meter brede superfærge skulle busseres gennem den snævre Panama-kanal. Express 3 er på sin 13.000 sømil lange rejse nået til genvejen mellem Stillehavet og Atlanterhavet, og her måtte selv en af verdens største og hurtigste katamaranfærger helt ned i fart. Færgen lagde fra land i Tasmanien den 20. april, og Express 3 er nu cirka halvvejs på sin rejse fra Tasmanien til havnen i Aarhus, hvor den nye katamaran fra den 1. juni skal sejle mellem Aarhus og Sjællandsøjet. Ombord har kaptajn Flemming Ejlersen og den 12 mand store besætning rigeligt med plads, for selve passagerdækket har med sine 2.000 kvadratmeter plads til 1.000 passagerer. Efter passagen gennem kanalen sætter Express 3 kursen direkte mod Aarhus, hvor den forventer at ligge til kaj sidst i maj. Hele turen er på 25.000 km.